Har du nogensinde viet et homoseksuelt par? Nej, men jeg har velsignet et homoseksuelt par. Det var før, det var tilladt at vie dem, men der kunne man, hvis man lavede et ritual, sende det ind til biskoppen og få det godkendt som en velsignelse i kirken, hvor de så først var blevet gift på rådhuset, og det var 2 mænd. Ja. Hvad er din mening omkring at vie dem? Det har jeg da rigtig fint med. Det er ikke noget problem for mig. Fordi for mig handler vielsen om 2 menneskers kærlighed til hinanden. Det, som kirken har begrundet sin vielse af før med heteroseksuelle, er jo, at ægteskabet jo handler om, kan man sige, om formering, om mand og kvinde, sådan at de skal blive frugtbare og få børn. Derfor, men det handler jo i virkeligheden om, at 2 mennesker, der elsker hinanden og gerne vil have Guds velsignelse. Og det vil jeg rigtig gerne. Hvad synes du om, at det har været ulovligt før i tiden? Altså ulovligt, eller mener, at det ikke har været, at man ikke har kunne vie? Ja. Jamen det synes jeg har været problematisk. Dels fordi jeg synes det er svært at skulle nægte Guds velsignelse over et ægteskab. Jeg skal ikke stå til dommer om, hvem der skal have velsignelse, hvem der ikke skal have velsignelse. Og når nu betyder så meget for nogen, at de bliver gift i kirken. Altså enten så skal alle, der gerne vil leve sammen i et ægteskab, skal kunne giftes i kirken, eller så skulle alle giftes på rådhuset, og så skulle alle bagefter have velsignelsen. Så hvad jeg mener, altså det skal være enten eller. Ja. Det skal ikke være adgang for nogen og ikke for andre, men på den måde. Så da jeg blev præst for cirka 20 år siden, der var faktisk en af mine drømme, det var at kunne lave et ritual for homoseksuelle dengang, sådan at de også kunne blive givet i kirken på det tidspunkt. Så det har faktisk været noget, jeg er rigtig glad for, at det er lykkedes nu. Ja. Er det mest bøsser eller lesbiske, der bliver gift? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Den statistik, den tror jeg skal ind på Kirkeministeriet og undersøge. Okay. Så. Er du tilfreds med lovændringen, der er blevet lavet? Ja, jeg er tilfreds med det. Jeg er glad for, at det er sådan, det er blevet. Ja. Hvad er din mening omkring, nogen ikke vil vie dem? Jamen, det har jeg det så også okay med. Forstået på den måde, at de begrunder det ud fra tanken om, at det ægteskab, som indgås i kirken, er et ægteskab, der handler om mænd og kvinden, som skal have børn. Og så har jeg det også sådan, at vi er nok præster, der gerne vil vie. Så jeg tror, vi er flere, der vil vie, end der kommer til kirken for at blive viet. Fordi jeg har jo, efter lovændringen, jeg har jo ikke haft nogen endnu. Så vi bliver jo ikke rendt over ende af folk, af homoseksuelle, som gerne vil vies i kirken. Så vi er så mange præster, der gerne vil gøre det, så fred med dem, som ikke vil. Hos Paulus især, at homoseksualitet er en vederstyggelighed. Okay. Ja, og det er selvfølgelig ud fra den baggrund, at den måde, som det faktisk var blevet så moderne på i den tid i Romerriget, har måske haft nogle ødelæggende virkninger. Ja. Så han har selvfølgelig taget ud på sin samtid. Så man skal også se, at teksterne de er skrevet i en sammenhæng for over 2000 år siden. Vi er nødt til at følge med rent teologisk og kirkeligt for at kunne være i det samfund, vi er i. Og for mig handler kristendom, udover Kristus, der forsoner sig med os og tilgiver os alt det, vi går og laver, så handler det jo om, at vi har en Gud, som vil kærlighed, og vi skal sandelig ikke stille os til dommer over, hvad der er rigtigt og forkert i den stand. Jeg kan ikke forstå, hvordan kærlighed mellem 2 kan være forkert, hvis begge er indforstået.